holde hendes knude. Og kæft, hvor hun hopper. Altså, det Ja, det er hun begyndt på, jo. På kamp til streg, ikke? Hun skulle lige vise sig som Ja, nej, ja. Det er, hvad du springer, ja. Nej, hvor er I søde. Nej, engang du Hvad siger hun til at gå ud på gaden? Jamen, det er fint. Men det er faktisk første gang, at jeg ikke har ham i snor. Der har jeg ham hele tiden i snor, når jeg er ude med ham. Der har ikke noget. Altså, Hun har haft det svært ved lydene. Og... Ja, han er meget robust i forhold til lyde. Altså, jo, hun kan godt gå, men så at tisse det. Ja. Det var det. Ja. Det er jo slet ikke. Prøv lige at tjekke, om den spurgte er åben. Om det der Men altså, nogle gange så sker der så meget spændende ude, så vi glemmer at tisse, så kommer vi til det, når vi kommer hjem. Ja, det gør hun også på Ja. avisen. Ja.